Sæt jer, så skal de nok komme. Kommer mor. Ej, det er det lille. De kommer bare som en stikker. Jeg prøver. Jeg tror, jeg kunne være noget, hvis man ser helt stille. Helle, gør hun noget, hvis man ser helt stille? Nej, nej. Er det en pige? Altså, moren er jo en pige. Ej, de spiser taget. De spiser alt, hvad de kan komme i nærheden af.
Thank you.